Hej og velkommen til. Mit navn er Freja. Jeg er 33 år, og lige nu der er det den 1. maj 2020. Der er lockdown. Alting er ikke, som det plejer at være. Og derfor så bliver jeg også nødt til at finde ud af, hvordan jeg så skal arbejde. Det, jeg arbejder med nu, det er, at jeg tager ud på skoler, laver workshops med mad, jeg laver foredrag osv. med en masse mennesker samlet. Og det kan vi altså ikke mere. Så nu skal jeg finde på noget andet, og derfor så tænker jeg med mig selv, måske det var en rigtig god idé at lave en videodagbog, som kan hjælpe mig med at holde mig i gang og holde mig fokuseret. Og samtidig træne mig i det her med at gå live, være på video. Så det er det, det kommer til at ske. Nu vil jeg hver dag prøve at lave en lille update på, hvad der skete siden i går, og hvad er mine planer for i dag. Så planen for i dag, det bliver, at nu har jeg sat det her lydstudio op. Det bliver planen er også at få lagt den her video op som det første i en lang række. Så er planen at finde nogle deltagere, som så kunne tænke sig at gå live med mig, eller lave en session sammen med mig, bare dem og jeg, hvor vi laver mad sammen. Og så er det min plan at ringe til blandt andet FOF og LOF for at høre, hvordan vi måske kunne lave et eller andet muligt samarbejde her til at starte med. Så det er planen for i dag. Bare det her med at skulle stille sig op foran det her kamera, det har givet mig nogle angstfølelser. Og jeg kunne godt tænke mig også at opdatere lidt på, hvordan jeg har det løbende. Om hvornår jeg synes, det er svært. Og noget af det, jeg synes, der er svært, det er i hvert fald det her med at stille sig frem og bare være og gøre og sige de ting, der skal til. Så yes, men wish me luck. Hej.